Selvfølgelig er vi i stand til at diskutere det, men det er jo ikke nogen hemmelighed, at der er brug for et endnu stærkere europæisk engagement i forhold til den finansielle støtte til Ukraine. Det har vi jo også lagt stor vægt på under det danske EU-formandskab, og det kommer til igen at understrege her i dag nødvendigheden af, at vi finder en model for at frigøre de her ca. 140 milliarder euro, som jo er en væsentlig del af sikkerhedsgarantien for Ukraine i de kommende år, for det gør, at de kan modstå det pres, de er under militært fra Rusland. Og jeg må også sige, at selvom at jeg noterer mig, at der er drøftelser i øjeblikket i forhold til en potentiel fred eller våbenhvile, så synes jeg ikke, der er meget, der tyder på, at der er nogen som helst russisk vilje til faktisk at ville stoppe krigshandlerne i Ukraine, og det bliver vi også nødt til at tage bestik af, så vi ikke kommer i en situation, hvor Europa bliver efterladt som de naive på perronen. Det, jeg hører sige, det er, at der er mere fokus på den fortsatte militære støtte til Ukraine, end der er på en eventuel sikkerhedsgaranti. Altså, jeg synes, de to ting hænger sammen, for en stærk sikkerhedsgaranti er jo netop også med til at kan tvinge russerne til en varig fred, eller i hvert fald en våbenhvile. Hvis vi viser svaghed og ikke er i stand til at skaffe den nødvendige opbakning til den finansielle støtte til Ukraine, så er jeg bange for, at vi bliver efterladt i en situation, hvor Europa ser ud til at være de naive i den diskussion, som finder sted nu i forhold til Ukraines fremtid. I dag der tages det første spadestik til den fabrik, som skal ligge tæt på flyvestationen Skrydstrup, som skal producere brændstoffer blandt andet til ukrainske missiler. Jeg kan godt tænke at spørge dig, i forbindelse med det har vi jo set, vi har jo set en stor korruptionsskandale i Ukraine. Det er noget, vi ved, ukrainerne har store problemer med, som de også skal gøre noget ved for at kunne blive EU-medlem. Gør du der nogle bekymringer i forhold til, at de nu skal til at drive forretning i Danmark? Der har jo også været nogle rapporter om, at en af de implicerede i den her korruptionsskandale har nogle tråde til den her fabrik. Gør du der nogle bekymringer? Der er i hvert fald ikke nogen tråd til fabrikken i Danmark, for det er dansk lovgivning, som man skal overholde. Så i forhold til Firepoints etablering i Danmark, gør jeg mig ikke nogen bekymringer. Jeg gør mig selvfølgelig bekymringer i forhold til den aktuelle korruptionsdiskussion, skandale i Ukraine. Vi gør alt, hvad vi kan for at følge de penge, som vi giver. Vi har også eksterne revisorer til at lave audit på de donationer, vi har lavet. Men når det så er sagt, så har jeg jo hele tiden været åben om, at der er en risiko for potentiel korruption. Jeg har senere her i dag møde med Denis Shmyhal, den ukrainske forsvarsminister, hvor vi blandt andet også kommer til at diskutere det her spørgsmål, og også de ting, der har været rejst i Ukraine i forhold til Firepoint, hvor jeg har bedt om at få en redegørelse for nogle af de ting, der har været op i den offentlige diskussion, og det forventer jeg også, at jeg vil modtage i løbet af kort tid. Men vil det få nogle konsekvenser for det ukrainsk-danske samarbejde fra nu af på længere tid? Vi slår jo ned på korruption, hvis vi ser, at det sker. Vi følger nøje alle de penge, som vi donerer. Både det, vi gør bilateralt, men jo også det, vi gør i samarbejde med andre lande. Det er nu mit klare indtryk, at ukrainerne selv er meget opmærksom på det her spørgsmål. Derfor er det jo også grundlæggende godt, at der nu er en stor diskussion om det i Ukraine, om hvorvidt der så har fundet korruption sted eller ej. Det er jo derfor, man også har de her uafhængige myndigheder, som der var stor diskussion om i sommer, som måtte få lov til at agere. Det endte heldigvis med, at det måtte de, og de har jo også mandatet til det. Og det er jo så også det, vi ser udfaldet af i øjeblikket, at de så laver de her omfattende undersøgelser. Er der taget nogle ekstra forholdsregler i forhold til etableringen af den her fabrik, set i lyset af, at man udmærket godt ved, at der er store problemer med korruption i Ukraine? Ja, det er der jo i kraft af, at man etablerer sig i Danmark, for der er der jo en lang række regler, man skal leve op til i forhold til hvidvask, fordi vi er medlem af EU. Så mange af de regler, der er jo, om man så må sige, forhindrer korruption og skaber en meget større transparens og gennemsigtighed, gælder jo i Danmark, som ikke nødvendigvis gælder i Ukraine. Så på den måde er etableringen af Firepoint jo et helt andet end den virksomhed, der er etableret i Kiev eller i Ukraine. Så måske lige et sidste spørgsmål i forhold til mødet i dag. Hvad håber du på, at ukrainerne kan rejse hjem med i dag? Ikke mindst set i lyset af de fredsforhandlinger, der foregår i øjeblikket. Altså hvad er det, som I håber på kunne give jeres ukrainske kollegaer? Jeg håber, vi kan give et rygstød om, at der inden udgangen af det her år bliver fundet en løsning på at frigive de 140 milliarder euro. Det er det, som jeg synes, vi skylder at levere på fra europæisk side. Minister, in English? Selvfølgelig er vi i stand til at diskutere det, men det er jo ikke nogen hemmelighed, at der er brug for et endnu stærkere europæisk engagement i forhold til er en væsentlig del af sikkerhedsgarantien for Ukraine i de kommende år, for det gør, at det stå. Så synes jeg ikke, der er meget, der tyder på, at der er nogen som helst russisk vilje til faktisk at ville stoppe krigshandlerne i Ukraine, og det bliver vi også nødt til at tage bestik af, så vi ikke kommer i en situation, hvor Europa